Kære alle, forældrerådet har igen i år den udsøgte fornøjelse af at byde alle klassens unger velkommen til Halloweenfest. Festen afholdes fredag den 8. november i tidsrummet fra kl. 17.00 til kl. 20.00. Som sidste år er der tale om en udklædningsfest med alt, hvad der dertil hører. Festen afholdes Transyl Hedegården, Nordens Allé 56, 9700 Transylvanien. Nærmere bestemt i aflagen, som støder op til 2. A's klasselokale. Eftersom der skal indgås aftale med den lokale vampyr, samt bestilles pizza, gravøl, lisøm og deslige, har vi sat SU til senest fredag den 1. november. Så er det kun tilbage at sige, at vi fra Forældreråd håber at se rigtig mange glade og festudklædte unger til festen. For hold da op, hvor vil vi rigtig gerne have jer alle sammen til middag.